I den her lille videotitel vil jeg vise jer, hvordan man kan undersøge sammenhængen mellem andengradsfunktionens ligning og den dertil hørende parabel. Det vil jeg gøre på følgende måde. Det her det er altså en opskrift. Vi skal bruge det her værktøj heroppe, der hedder en skyder. Det er den her. Og jeg vil starte med at lave en skyder herover. Og den første konstant i forskriften for en andengradsligning er jo a, så det er rigtig fint. Og hernede så kan man se, at a kan være fra minus 5 til plus 5, og det er også fint i den her sammenhæng. Så jeg trykker bare anvend. Nu har jeg en skyder med konstanten a. Men jeg skal lave en skyder mere. Jeg trykker her. Der kan man se, den vil jeg kalde den b. Det er også rigtig fint for mig, fordi at den anden konstant i en andengradsligning er jo konstanten b fra minus 5 til 5, og jeg trykker anvend. Jeg gør det en gang til. GeoGebra foreslår c. Det er jo også rigtig fint. Tredje konstant i en andengradsfunktion er jo c, så jeg trykker anvend. Nu har jeg altså tre skyder. En for konstanten a, for konstanten b og for konstanten c. Nu skal jeg så have lavet selve min ligning, og det gør jeg ved at trykke f af x ind hernede, lige med a gange x i anden, altså hat 2, plus b gange x plus c. Og så trykker jeg enter. Og så vil man kunne se, at her har jeg så min parabel. Jeg flytter lige ruden lidt her, så vi får den ind midt på. Det andet jeg lige vil gøre, det er, at jeg lige vil tage min funktionsforskrift heroppe, hvis jeg kan få fat i den. Det kan jeg her. Og sætte den her ned, sådan så jeg kan se, hvad der sker, og så kan jeg faktisk godt lukke mit algebra-vindue ned. Nu flytter vi lige lidt på. Sådan her. Nu vil man kunne se, når jeg rykker på skyderne her, for eksempel på konstanten a, at hvis jeg gør konstanten a mindre hernede negativ, så ændrer den sig hernede, konstanten a, og der sker noget ved min parabel. Ligeledes kan jeg rykke rundt på konstanten b, og jeg kan observere, hvad sker der, når det er, at konstanten b bliver mindre, og når konstanten b bliver større. Og sammen med c, hvad sker der, når konstanten c bliver mindre, og når konstanten c bliver større. Nu er jeg klar til at undersøge sammenhængen ud fra eventuelt en given stillet opgave. God fornøjelse.